nogensinde prøvet at være i sådan en rolle, hvor I bare tænker, hvordan fanden kom jeg til at være med i det her gøjl? Altså, men nu er det vores nuværende arbejdsplads, så det er nok så nej. Alt har været fedt. Jeg synes, man kan godt komme i situationer i sit arbejdsliv, hvor man står og tænker, hvad har jeg gang i? Så for eksempel spillede jeg julemanden i julekalenderen i år, hvor jeg nogle gange stod i fuld skæg og tog mig selv helt seriøst i pause. Jeg skal lige have en cigaret. Altså, hvor du står i et ikonisk kostyme. Du kan ikke stå og tage en cigaret ude på en fødtår, og så kan man stå og sige, jeg har en rigtig øvedag i dag. Ja, det er der bare ikke plads til, for du er julemand. Ja.